Nørrebro Teater præsenterer Sonja Richter og Jan Gintberg som velvoksen Alf. Det er simpelthen sådan en sjov scenografi. Shakespeare's sommernatskomedie om sex med æsler og mad i munden. Er det ikke nok, at du på en eller anden måde belemmer mig, mens vi prøver os med dit ringe talent? Det er et signal, vi godt kunne tænke os at sende til alle de unge på Nørrebro. Søren, han er Fra Odense. fra Odense, og han spiller bedst med mad i munden. Det er også sjovt. At du Det er skidt. nej, hvor du lugter. Mette Horn er Gita Nørby. Marie-Louise Ville er rigtig sød. Ditte Hansen er rar. Og her er Christian Halken. Woodstock 1968. Tom Jensen er ude der, kongelig skuespiller, og står med en kæmpe gønter på. Langejan, det smager man. Hvis det nu havde været min idé, at du skulle have været æsel med en kæmpe lang pik, havde du så gjort det? Nej. Det er kun fordi, det er Shakespeare. Det er for plat. Det er Shakespeare på Nørrebro, blandt kiosker og diarrékøkkener. Det er så mig, der spiller Puk. Jeg gætter det ikke, for jeg ligner bare mig selv på en brød, ikke? Men det er det, der er det nye. Det er de der små ting. Øj, det er så mig, der er inde i sådan en melding. Det er mig, der er Sonja. Ja, det er måske en smule tricky at forstå, men det er i hvert fald sjovt. Det var godt.